Tænk, hvis vi i Danmark blev de første til at udbrede alternativ til benzinbilen. Det kunne vi blive, hvis vi investerede i grøn teknologi og i uddannelse og forskning. Det skal Danmark leve af i fremtiden. Vi skal få nye idéer, og vi skal give idéerne plads og støtte, så vi skaber ny vækst. Og så vil trafikken komme til at lyde sådan her.